Hej, velkommen. Mit navn er Leonardo, og i dag så skal vi lave gløgg. Og den her video kunne lige så godt hedde, hvordan du måske laver gløgg, fordi det er ikke samme opskrift, som jeg har lavet før. Men det er til gengæld en variation af den opskrift, jeg allerede har lavet. Og det essentielle i den her gløgg, det er, at vi laver den med whisky. Man kan lave gløgg på rigtig mange forskellige måder. Men lad os gennemgå de basale ting, som vi skal bruge. Vi skal bruge selvfølgelig noget vin, og til den her opskrift skal vi i hvert fald bruge noget whisky, som er Famous Grouse, og så noget gløgekstrakt, noget sukker, og så også noget gløgmix, og kanel til sidst. Men jeg har også nogle ekstra ingredienser, som jeg kommer til at putte på. Bemærk nu, jeg er i dag hos Edvington, som importerer Famous Grouse. De har ikke sponsoreret det her endnu, det finder vi ud af. Men i hvert fald, en ting, I skal vide, det er, at selve opskriften bliver lidt anderledes i forhold til, hvad jeg kommer til at lave. Så jeg skal nok nævne, hvordan I gør det derhjemme. Men det er, fordi jeg skal lave til lidt flere mennesker i dag. Men lad os starte med det lette. Lad os tage en flaske. Hvis I laver det her derhjemme, så er det en enkelt flaske vin. Og det, som er rigtig vigtigt, det er jo selvfølgelig, at du skal ikke gå ind og købe den allerdyreste vin. For du kan ikke smage den store forskel, men du vil heller ikke have lyst til at købe den billigste. Køb noget lidt midt imellem, så er du i hvert fald okay stillet. Vi starter bare med at tømme en hel flaske vin. Vi skal selvfølgelig skrue for varmen, men ikke for meget. Og det er fordi, hvis vi hælder for meget vin i, undskyld, ikke for meget vin, men hvis vi skruer for meget, så kan vi godt komme til at brænde tingene på. Så derfor er det vigtigt, at, skal vi se her, derfor er det vigtigt, at når vi laver vores gløgg, at vi selvfølgelig ikke skruer alt for meget op, fordi så fordamper alkoholen, og så smager det ikke så meget andet end en masse juice eller saftvand. Nå, det næste vi skal have i, det er noget whisky. En tredjedel flaske Famous Grouse. Og hvis vi tager kilder herover. Det, hvis du har en flaske, du bruger. Nu skal jeg lave til lidt flere, så derfor hælder jeg mere i. Men en tredjedel af flasken vil være nok til jeres formue. Det næste, vi skal, det er jo selvfølgelig lige fylde op, fordi jeg skal lave til lidt flere. Men I skal holde jer selvfølgelig til én flaske. Hvis I holder jer til den opskrift, som jeg nævner, så er det vigtigt, at I selvfølgelig holder jer til det, som jeg nævner. Det næste, vi skal bruge, det er en tredjedel af det her ekstrakt. Jeg kommer til at bruge mere, men I skal kun bruge en tredjedel. Sukker, der skal vi bruge 4 teskefulde muscovado-sukker. Og hvorfor muscovado-sukker? Det er, fordi vi simpelthen giver det en anden form for smag. Det giver det lidt mere nødagtig og mere kanelagtig smag. Og nu jeg nævner kanel, så skal vi selvfølgelig også have noget kanel. Kanel, der skal I bruge 4 af de her bad boys. Jeg kommer til at putte lidt mere i igen, fordi jeg skal jo lave til kontoret. Det næste er en halv citron. Og nu har jeg skåret dem i 4. Nu hælder jeg en hel i, fordi jeg skal igen lave til flere mennesker. Og så en hel appelsin. Sidst men ikke mindst, så skal vi selvfølgelig have vores gløgmix. Og en halv pose er nok. Ellers bliver det simpelthen for meget. Sidste ting, det er meget valgfrit. Nu har jeg holdt mig til ting, som I har let ved at købe. Men hvis I vil give det ekstra pift, så plum bitters, som er blommebitters, giver det bare en ekstra tand. Og det gør bare, at det smager lige en tand bedre, end det ellers ville gøre uden. Så hvis du har muligheden for at finde sådan en her, jeg vil sige, der skal laves rigtig meget gløgg, for at tømme sådan en her. Men hvis jeg har muligheden for at få adgang til sådan en her, så er det det, vi kalder dashes. Der skal I bruge 6 dashes til den altså gryde, som jeg har lige her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hvis I skal lave til lige så mange, som jeg har lavet her, det er 8 personer, der skal lige komme lidt mere. 2 mere. Og det, der er rigtig vigtigt her, det er selvfølgelig, at I har ikke lyst til, at der kommer for meget i. For hvis der kommer for meget i, så smager det simpelthen
er for meget af det her blomme. Det aller sidste, vi skal gøre nu, det er simpelthen bare at vente. Der er ikke andet for. Og det, der er rigtig vigtigt her, når vi laver det, det er, at I skal ikke skrue op for varmen, som jeg sagde før, men I skal lade det simre i noget tid, cirka en halv time til 45 minutter. Det eneste, der er vigtigt der igen, det er ikke når kogepunktet, eller faktisk langt lavere. Vi skal omkring de 75 grader og lade det køre der. Og igen, maks 45 minutter, så har I rigeligt, og så har I fået den perfekte gløgg. Så prøv det selv derhjemme. Igen, lad være med at gå amok med vinen. Brug noget whisky. Man kan selvfølgelig også bruge andre ting, men den her opskrift, den er faktisk tilpasset til whiskyen her, så den vil passe rigtig godt til en famous grouse. Jeg siger tak for nu, og jeg håber, at du er med vores gløgg fra mit. Velkommen tilbage. Nu er gløggen ved at være færdig, stort set. Den har fået lov til at simre lidt, og du kan allerede se, at den begynder at danne den rigtige form for smag, uden at faktisk at smage den. Når du begynder at se nogle bobler, og du begynder at, selvfølgelig, vi skal ikke skrue alt for meget op, men du begynder at se en bevægelse i gryden, hvor du begynder at boble lidt for meget. Så til at slutte af, så skal vi jo selvfølgelig have en lille kop her, til at netop få vores gløgg. Den her gløgg vil jo smage af lidt mere, end I er vant til, men tro mig, det bliver en rigtig sjov aften, når I får lidt af det her. Vi ses, skål, og tak for nu.